en, der vil høre så. Okay. Skal jeg lige styre på mikrofonen? Er den i billedet? Nej, det er den ikke. Hej alle sammen. Hej, hej, hej. Ah, hørte du det? Ja. Smungo. Attention seeker. I har simpelthen anbefalet os nogle ting, vi kan reagere på. Ja, yeah, og bliv endelig med det. Lige præcis. Det kunne virkelig være lækkert, hvis jeg skrev nede i kommentarfeltet, hvad det kunne være mega fedt at reagere på. For eksempel, vi har fundet den her jodelgrin, som jeg har anbefalet. Mensmuk, den har altså 82.000 følgere. Det er mange. Og, 0,7. Ja. Du kunne godt tænke os at prøve at se, om der er nogen, som ikke er så sådan store profiler. Ja, så hvis du kender en, hvor den ikke er så stor, så please efterlad dem lige nedenunder. Ja. Ved du, hvad jodel er sådan? Ikke rigtigt. Er det ikke bare et sted, hvor man kan skrive anonymt? Altså sådan... Jeg ved ikke, hvad det er. Det er en app, tror jeg. Jeg ved ikke. Ja. Nå, vi prøver at se smuk. Vi prøver. Det er i hvert fald blevet anbefalet. Ja. Jeg sidder og ammer vores nyfødte. Vores 4-årige datter vil have mælk fra sin fars bryst og græder, fordi hun ikke kan. Ja. Det håber jeg ikke, det kommer til at ske for os smuk. Så jeg tror faktisk, det er folk, der sådan deler deres oplevelser eller sådan noget. Et eller andet sådan. Ja, det kan være. Noget, der sker. Må jeg amme ved dig, når det er, vi får børn? Ja, ja. Nice. Jeg vil lige advare om, at der er nogle mærkelige mennesker på Facebook. En skrev til mig i chat om at møde op i skoven og udføre et religiøs ritual nøgen, og så mødte de ikke engang op. Det var meget sjovt, så hun faktisk deltog i det. Jeg er ansvarlig fuldvoksen på så mange måder. Så kommer Matador Mix på tilbud, og så er jeg pludselig 9 år gammel og tømmer posen på en halv time, selvom jeg udmærket ved, at jeg får det dårligt bagefter. Hver eneste gang. På den kender du. Week. Hvad for noget? Week. En halv time. Kun en halv time. Kun en halv time. Ja. Den er væk på 10 minutter med mig. Men så kan du ikke sige kun en halv time. Nå. Ja, prøv at, jeg er syg. Det forvirrer mig mere, det gavner det her. Undskyldsvild. Jeg synes, det er fint nok gået. Nej, det synes jeg. Hvis man er weak. Hvis man er weak as fuck. Ligesom personen her skriver, kun én pose. Præcis. Hvem vil overhovedet have Matador Mix? Ja, hvem vil egentlig det? Ikke mig i hvert fald. Jeg vil gerne have Click Mix, det er min yndlings. Jeg skal bede om noget af det. Hun vil gerne have Buggles, original og dip. Og hvis man tager noget af dippen, selvom vi deler dippen, så er det ikke særlig fedt at være herhjemme mere. Du æder også meget. Ja, det gør jeg. Men det er bare fordi, jeg æder meget. Ja. Begyndte at gå meget op i astrologi, da jeg var deprimeret, for at finde ud af, hvilke planeter, der har påvirket mit humør. Det er jorden. Det er meget sjovt. Ja, det er meget sjovt. Ja. Fordi det er sygt rigtigt. Stalker min overbro på Facebook for at se, om hun virker lige så irriterende, som hun lyder. Kommer til at trykke del... Nej. Løgn! Nej. Ej, jeg snakker lige sådan færdigt. Kommer til at trykke deltage i hendes datters 10-års fødselsdagsbegivenhed på Facebook. Den er fandme ikke god. Ej, hvor er det pinligt. Det er derfor, jeg har nøje over sådan noget der. Jeg tør virkelig ikke gå ind på nogens profil, fordi jeg er bange for at klikke på noget, som man ikke skal klikke på. Jeg skal ikke bede om det. Ja. For jeg er typen, der kommer til at like, og der kommer til at... Ja. Bare den anden dag. Ja, du gjorde det selv den anden dag. Hvad var det nu, du gjorde? Jeg kom til at acceptere en venanmoni. Nå ja, bare sådan helt random. Min hjerne, når jeg går forbi en busk, tag et blad. Det er rigtigt. Altså, stopper det her nogensinde? Jeg er snart 30. Jeg gør det altid. Ja, det så stopper det sgu nok ikke. Jeg ved ikke, om jeg decideret tager dem længere. Jeg tror mere, jeg mærker dem. Mm. Jeg kan godt lide at mærke ja, sådan. Ja, også mig. Jeg mærker dem mere, mest, tror jeg. Jeg tror, min type er typen, der ikke vil have en kæreste. Det er fair. Nå. Ja. Nedsjort. Ja, ikke så godt. Livet er som et skakspil. Jeg kan ikke finde ud af at spille skak. Der står spille skak. Ej. Det er derfor, du skal ikke reagere for hold. Jeg kan heller ikke forstå, det var... Eller, det er jo ikke den eneste her. Nej, jeg synes, skak er et mærkeligt spil. Ja, jeg fatter altså, jeg har bare aldrig lært det, tror jeg. Det har du nu ikke. Nej. Jeg tror, vi er slået ud efter 3 runder eller sådan noget. Været. Solskin 12 plus grader. Dansker. Kold fucking skål. Hell yeah. Jeg har lige spist kold skål. Du har lige spist det. Ja. Ja, og du gemte ikke noget til mig, sådan. Der er masser. Nå, okay. Men det er varmt i dag. Ja, det er faktisk varmt i dag. Jeg tror faktisk, det er 12 plus i hvert fald. Ja, ja. Prøv at se. 14 grader. Så er det tid til koldskål. In Denmark, we have foam milk, tiny milk, easy milk and sweet milk. Oh, and then we have nuclear milk. But not everyone enjoys that. Nuclear milk. Hvad er det? Kernemælk. Er det ikke det? Atom bomb milk. Don't forget nuclear milk cold bowl. Kernemælks kolde skål. Jeg er bare så uheldig for tiden. Jeg er lige faldet og landet så dumt af slu.
en hel pose chips. Det er så dumt, det der. Har du set alle de der videoer med folk, der gør det der? Ja. Sådan, jeg skal i gang med at rydde op, og så falder hen i sofaen og ligger. Ja. Eller ikke lige den, men jeg har set noget lignende. Nej, det var heller ikke en specifik, jeg har set. Det var bare et eksempel. Okay. Det var et godt eksempel. Måske skal vi lave en video på det. Det gør vi. God TikTok. Det gør nu. Nej. Jo ikke? Nå, okay. Mig. Hej sol, længe siden. Solen. Hej Frederik. Vask din vinduer. Det kunne vi godt trænge til, faktisk. Vi har faktisk overhovedet ikke vasket vinduer. Det har vi slet ikke prøvet, mens vi boede her. Nej. Det er også lidt farligt heroppe. Så skal vi hænge ud over. Det går ikke. Nej, det skal vi ikke. Er du vinduespusser, så har du et godt tilbud. Og hvorfor gør vi det her? Jeg ved, det var dig, der ville. Men skal vi gøre det igen? Nej. Nå. At finde ud af efter 16 års ægteskab, at din partner har suttet over 100 dealer, før man blev gift. Nej. Er det en big deal, eller overreagerer min hustru? Det er sygt sjovt. Det var sjovt. Ja, det var meget sjovt. Ja, den har jeg ikke lige forventet. Jeg var lige sådan... Hvad kalder man en dansk bidronning? Honning Margrethe. Ikke så sjovt. Ikke så sjovt, jamen. Det er ikke lige vores humor. Ikke lige vores humor. Nej. Det der er sådan jokes, altså den der sådan... Nu kommer der en billighed. Det, jeg hader det. Ja, det er vi ikke så gode til. Jeg nåede ikke sommerkroppen i år, fordi øl også smagte godt om vinteren. Ja. Det gør de. Det gør de. Men moderate mængder. Du har altid et eller andet at belære dem. Ja, som jeg er sygt dårlig til selv. Respekt er noget, man gør sig fortjent til ved at slå en befrier i rundbold, når holdet er presser. Presser? Presset. Altså, nogle gange ikke op, hvis man... Altså, når man stod sådan og spillede rundbold, og man stod... Det var bare som om, at nu gælder det. Det er fandme... Jeg tror, alle havde den der, nu slår jeg bare den sygeste bold. Nej. Næsten alle havde det sådan. Jeg var så bange, så jeg skød den bare direkte i jorden. Ja, det er der så mange, der gjorde. Jeg ramte bare sindssygt dårligt hver gang. Det er pinligt. Jeg tror måske, jeg kun har lavet et godt skud i hele rundboldperioden. Ej, pinligt, hva'? Helt vildt. Man var altid sådan, nu er det den her. Så løb så løb man, men sådan enten... Jeg enten frem eller tilbage. Og alle løb fremad med mig. Hvor nederen er det? Ja, det er så fedt. Min kæreste siger, at jeg har ødelagt hendes fødselsdag. Jeg vidste ikke engang, at det var hendes fødselsdag. Dårlig kæreste. Jamen smuk, jeg er også rimelig dårlig til din fødselsdag. Sandt, du ved ikke, om det er juni eller juli? Eller den 7. eller 9. Så hvornår er det? Den 9. juli. Det er rigtig smuk. Nej. Mener du det? Ja. Den 7. juli så? Nej, det er den 9. juli smuk. Okay, hvad, bliv lige sikker med dig selv. Hvad det tror, er den 9. juli. Er det rigtigt? Ja, godt. På et tidspunkt var jeg i Thailand, og så ringede jeg til min far for at sige, hey far, tillykke med fødselsdagen. Så sagde han, det var i går. Jeg er ikke så god til det der med datoer. Nej. Ens tøj sidder kun fast i dørhåndtaget, når man i forvejen er i lortehumør og ikke har tid. Men det er fordi, at man måske, fordi man har tid, så stresser man lidt mere med at komme ud af døren, og så sidder den sådan, så fatter man ikke helt. Altså fordi man ikke har tid. Ja. Ikke engang så røg min computer ud af hænderne på mig. Nej. Fordi det skete. Og så gik den i stykker. Apropos tidsmuk, så tror jeg altså, at tiden for os er løbet. Det er den simpelthen. Heldigvis kun her videoformat og ikke... Apropos, ikke noget som helst, men please skriv nede i kommentarfeltet, hvad vi kunne reagere på. Og husk at subscribe og like. Ja, det kunne være dejligt. Det aftaler vi lige gør. Ja. Vi ses. Vi ses.